en ting er, at så det, dit lov, han har den her skade, og dit lov har fået en lovning på 10-15 år. Jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, han fik den lovning. Hvis jeg skulle stå med et barn alene, når hun blev 10 år, eller 5 år, eller 15 år, eller sådan et eller andet, og hun skulle igennem den her sorg med at miste sin far, fordi jeg ved selv, hvor knust jeg ville være, hvis jeg mistede min far. Eller at jeg så samtidig med, at jeg skal passe en datter, og så at dit liv bliver syg, eller bliver dårligere og dårligere, og så ikke kan nogen ting, så jeg skal både passe ham og hende, og hvor meget han kunne, fordi jeg tænkte, jeg ville komme til at være helt alene, mor, fordi han ville ikke kunne nogen ting, tænkte jeg med en overhovedet. Men den psykiske støtte, altså det, at han er der, det gør også rigtig, rigtig meget. Altså jeg kan blive rigtig sur, de lukker nogle gange. Jo, det er hans skyld, fordi han har brugt støde, men det er ikke hans skyld, at han har ondt, eller han har det dårligt. Men når jeg kan høre på, om han har det rigtig dårligt, og han bliver ved måske, for eksempel i går, han havde så ondt, at altså, han var ved at falde om ved hvert skridt, han tog. Og han ville bare vaske tøjet, og jeg blev så skidesur, fordi så kom dog op og lægte mennesket, men nej, men han synes bare, det her, det skal gøres. Tingene skal jo gøres, og jeg vil også være en del af at kunne hjælpe lidt til.